Arvid, du er verdens kedeligste mand. Jeg har kraftedeme set pollental, der var sjovere end dig. Luk røven. Står der spasser i panden på mig? Homo, Henning. Kalder de dig nogle gange det? Ej, er du klar over, hvad jeg har gået igennem de sidste 2 dage? Hvad? Jeg har så en bankrøvende, blev overfaldet af hans kæreste og fået tæsk af et rockbane. For en gang skal vi gøre noget, der er rigtigt. Pengtransporten kommer kørende her. Ja, slut frokost. Lad os køre. Så kommer Øsen kørende i fuld fart. Og slader ind i siden på pengtransporten, så den vælter. Så kommer I to kørende i lastbilen. Arvid og jeg hopper op på transporten og flår chaufførerne ud, okay? Du må fandme ikke kalde mig psykopat igen. Du var sidst. Og hvad så? Hvad er der galt med det? Du fortæller ligesom om det er et skældsord. Hvad er det her? Du er sindssyg. Plastiksprængstof. Det er C4. Plastiksprængstof.